til samling herhjemme på efterskolen. Jeg har i går været en tur rundt på alle fløjene. Jeg har været inde på alle jeres værelser, og det ser faktisk rigtig fint ud. Det er sjældent, jeg har set det så fint oprydet. Der var kun en enkelt spand med klude i, og den var simpelthen tørret helt ind, så den er holdt op med at lugte. Men jeg synes jo, det er trist at holde samling uden at have nogen. Så jeg tog lige alle jeres venner, der sad over på værelserne, og de var faktisk lidt kede af at sidde derovre helt selv. Så nu har de været herinde, og jeg har været over at sige godnat til dem i går. Og nu er vi klar, nu vil de nemlig gerne være med til samling. Jeg får hjælp af Sissel, hun har været så sød, at hun vil filme, fordi så teknisk er jeg jo heller ikke. Så tak for det, Sissel. Hvor kom? Nu skal I høre, nu starter vi. Jeg vil gerne sige lidt. Der er også en lille sang, jeg skal også synge morgensang. Det er jo lidt svært, når jeg er alene, men så gør jeg det selv i dag. Jeg har oplevet rigtig meget i mit liv. Jeg er en gammel kone på 62. Jeg har oplevet at blive kørt ned af en mand på cykel. Det er også blevet truet. Jeg er også faldet ud af en gummibåd på vej ned ad Zambezi-floden. Jeg er blevet opereret for kræft. Jeg har mistet mennesker, som jeg holder af. Jeg har også været forelsket. Jeg har også født min datter. Jeg har set Niagara Falls. Jeg har købt et sommerhus. Jeg har været i mere end 30 lande rundt omkring i verden. Og så har jeg været forstander for næsten 2.000 søde, herlige efterskoleelever her i Bramming. Og nu har jeg så også oplevet, hvordan en sygdom kan sætte hele verden i stå og forandre vores liv fra den ene dag til den anden. Tag alt det fra os, som vi troede var en selvfølge, og noget, som vi havde ret til. Nogle dage, så synes jeg, det opleves som en uvirkelig drøm. Indimellem som noget, der aldrig får ende, og andre dage som noget, der snart er overstået. Nedlukningen af hele landet, det giver god tid. Alt for meget tid, synes jeg. Jeg har masser af tid til at tænke over tingene og over livet. Jeg tænker på, hvad der er vigtigt for mig, hvad der er vigtigt for verden, og hvad der er vigtigt for miljøet. Og det vigtigste for mig, det er kontakten til mennesker. Det er relationerne. Det er det, vi har sammen. Det er det, vi giver hinanden. Det er det, vi får, og det, vi håber på at få. Og lige nu må vi give på afstand, og vi må få på afstand. Og jeg ved lige så lidt som jer. Jeg håber, og jeg ønsker, og jeg sætter min lid til, at der er kloge og dygtige politikere og rådgivere, som træffer de rigtige beslutninger for os. Vi kan kun vente og håbe. Jeg håber, at efterskolerne kommer i første række, når Danmark igen skal lukkes op, så vi igen kan være sammen og lave gymnastik og spille bold og gøre rent og synge morgensang og gøre alt det, som vi alle sammen er allerbedst til og allerhelst vil. Så skal vi også synge, og det vil sige, at nu bliver det jo mig, der skal synge, for jeg har jo ikke. Så nu synger jeg bare helt for mig selv, og sådan er det. Jeg synger også sammen med jeres venner, som sidder her. De synger også med, lige så stille. Der er så meget nu, der trykker, og gør dagen trist og grå. Corona slog det hele i stykker, og bestemmer, hvad vi må. Vi skal være alene, men sammen. I fællesskab hver for sig. Vi holder os inden for rammen, om vi kan lide det eller ej. På din op på Tor og Ydun, op på Balder, Frik og Frej, op på Heimdal, Sif og Gefion, er der ingen hurlum hej. Vi skal være alene, men sammen, i fællesskab hver for sig. Vi holder os inden for rammen, om vi kan lide det eller ej. Jeg venter hver dag på, at Mette, altså hende Frederiksen, siger, at nu må I lette jer og komme herhjem igen. Så skal vi lege i livstræets krone, så skal vi knuse og kramme hver ven. Så skal vi indhente alt det forsømte, og så bliver Bramming sig selv igen. Det var dagens sang. Så vil jeg lige fortælle jer, at jeg har fået 2 gækkebreve. De er kommet med posten. Dem er jeg rigtig, rigtig glad for. Og jeg tror, jeg ved, hvem den her er fra. Vy.
Men jeg har gættet rigtig mange gange. Så du skal nok få et påskeæg. Og den her kan jeg ikke gætte. Jeg ved ikke, hvem det er. 5 bogstaver. Det er rigtig mange. Alle Signe og Julie og alle mulige andre. Det må jeg jo se, hvem det er. Mens I har været væk, så har vi fået lavet nogle ting. Og jeg vil lige vise jer en af dem. Og det er den her store billedplakat-ting, som skal hænge herude på torvet, når vi får tid til at få den hængt op. Den er det, vi er. Den er det, I er. Vi er fællesskabet. Vi vil hinanden. Og vi vil vores efterskole. Og jeg går og kigger på den hver evig eneste dag. Og tænker, det er det, vi kan. Det er det, vi vil. Og det er det, vi skal. Og jeg er fuldstændig sikker på, at det kommer vi også til. Jer og os. Det skal vi nok. Vi har også fået lavet nogle billeder. Alle de der film, der bliver lavet til vores nye brand, har vi fået lavet som sådan nogle billeder her, vi skal have hængt op. Alle linjefagene. Her kommer bjørnen. Og fodbold. Og en håndboldspiller. Og dem skal vi have hængt op herude på torvet, så vi kan gå og kigge på dem. Og der er også et rigtigt fællesskabsbillede derovre. Det skal vi også have hængt op. Det får jeg pedellerne til at ordne en af dagene, så de kan blive hængt op og være fine. Nu er der så Kahoot på programmet, og der er præmie til den første, til den anden og til den tredje. Og herinde i påskeægen er der en hel masse snoller. Så når vi ved, hvem der har vundet, så skriver Sissel og jeg navn på dem, og så gemmer vi dem godt, til I kommer tilbage. Pas godt på jer selv. Vi ses forhåbentlig snart igen. Og tryk jer så ind på Kahooten. Jamen, ses på mit! Yes!